Hej Løve, rigtig glædelig jul og godt nytår! nu blev det december måned og den her video er til løve, sol, måne og ascendant og som jeg altid siger vil jeg altid anbefale dig at se din måne og ascendant video fordi i nogle måneder vil de altså resonere bedre til dig end dit soltegn gør når det så er sagt så vil jeg gerne sige tusind tak for al den støtte og opbakning der har været i forbindelse med at jeg har valgt at afslutte mit, mit studie så jeg kan bruge alt min tid på øh, på tarot. Så øh, så tak for øh, tak for dig. Æ, men lad os se at komme komme videre for det er jo øh, en en spændende måned for øh, for løven ikke mindst. Æ, det første kort jeg suser direkte til, det er dit bundkort. Æ, og dit bundkort handler om energien her nu, og der får du naren. Naren, som starter ved scratch, som er klar til at tage ud på nye eventyr. Øhm, så du er altså klar til at gå ind i 2020 med nye træsko på, med nye øjne, med nye briller. Du er du er klar til at, øh, at sige øh, 2019 fuck it. <laughs> altså ud af mit system, nu, øh, nu vil jeg gerne have noget positivitet. Jeg vil gerne have at der skal ske noget, øh, noget dejligt og noget øh, noget lækkert. Han øh, han står og stråler eller hvad hedder det, og Øh, og stråler øh, i solens øh, lys, øh, og solen kommer med glæde, harmoni og lykke. Så det, det, er, det er altså en måned, hvor du får afsluttet en hel masse gamle energier. Øh, det, starter, det starter faktisk med, at du får Sværnes S. Og Sværnes S åbner altså op for nye begyndelser. Du bliver mere klar i mailet i forhold til din grænsesætning. Du bliver mere klar i mailet om, hvad er det egentlig, du vil? Øh, det, hvad er det egentlig, du bruger din, din tid og energi på? Øh, og, og hvordan er det, ligesom du formidler det her budskab til de mennesker, der er omkring dig. Øhm, du ser ligesom bare tingene meget mere klart, og det giver dig altså en succesoplevelse her i december måned. Det her med de her øh, julefrokoster, familiejulefrokoster og sammenkomster, der ser jeg også i den grad, at du, øh, at du får tegnet kridtbanen op og ligesom får lagt din agenda øhm, hvad hedder det, så du kan, kan åne din, din magt, din power. Der er, der er ligesom lagt i højsæde til, at der skal øh, ændres på nogle mønstre. Og de her mønstre, de bliver, de bliver altså også ændret i forbindelse med, at du får formidlet, at du får sagt højt, Øh, hvad det er, at du gerne vil opnå. Så øh, øh, jeg ser altså en transformation i, i, i nogle af de lidt tungere familieenergier øh, til, det mod, øh, til det noget lettere her i, øh, i år. Um, og øh, og når, når de tre mynder dukker op, <coughs> så ser jeg det altså også i, i forbindelse med, at du er altså klar til at tage fløjlshandskerne på, du er klar til at øh, og, og tage din del af, af, af arbejdet, fordi du arbejder rigtig meget med dig selv. Og, øh, og det her med at få omstruktureret dit byggeri inde i, inde i dig. Øh, der, der er altså øh, noget omkring øh, kommunikation, der i den grad er i, øh, i spil, fordi når vi taler om de otte stave, de otte stave er altså et budskab, der er på vej. Kortet er godt nok på hovedet, øh, hvilket betyder, at der er lidt modstand på, men jeg ser altså i slutningen af måneden, at kortet retter sig Øh, til at være, være retvendt. Øhm, og når vi taler om de otte stave, så taler vi altså om vækst, noget der øh, der i den grad vokser. Og, og jeg sagde også til dig før, at sværernes S kommer med en ny begyndelse, så der er altså virkelig noget, hvor du hvor du hvor du lykkes og kommer øh, komme i mål med de her konflikter der har været øh, ser jeg altså også for dufte fem øh, fem svær på hovedet. Øhm, så så de her de her kampzoner som, uh, som du har stået i uh, primad her i i starten af af måneden det ser jeg altså også ebe ud men det handler også rigtig meget om det mindset, du ligesom går ind med. Øh, nu nævner jeg, at det er familie. Det kan lige så godt være, være arbejdsrelateret eller i forbindelse med en, en decideret, konkret situation. Mærk, hvad der ligesom passer på øh, på dit liv, for det er en generel læsning, det her. Jeg læser bare, hvad jeg ligesom kan mærke, der kommer ind. Øh, men energierne bliver altså bedre. Det her tankehysteri, øh, øh, som der har været, det bliver også mindre. Øhm, og de her sorte tanker og den her lidt depressive øh, øh, følelse, den kommer du altså også ud af de fem bærer. Så energien ændrer sig altså fra at have været, været til noget af den lidt mere tunge øh, og besværlige energi til at være noget af den, af den mere lette, Altså hvor du virkelig opnår den her, øh, den her succes. Og jeg fornemmer altså også, at det handler om, at det her med, at du skal stole på dig selv, du skal ligesom tro på, øh, at, øh, at du formår. Og, øh, og sejre, og tage, og tage kampen, og, og, og vinde den her kamp. Og når jeg siger vinde den her kamp, så kan det lige så godt være en kamp, der foregår inde i dig. Øhm der er altså nogle valg, der skal træffes her i december måned. Og, øh, og når jeg ser de to stave dukke op i øh, i Torot, så ser jeg det altså ofte det her med, at fordi han står og kigger på den her globus og kigger på hvor fin den er, øh, så hvor er det du skal, hvor hører du til hen i verden? Øh, skal du blive blive ved med at bo der hvor du er nu, eller skal du finde et andet hjem? Skal du øh, skal du blive ved med at arbejde der hvor du er nu, eller skal du finde et nyt arbejde? Men hvor om alting er, så er der altså noget omkring tilhørsforhold. Hvor er du det rigtige sted? altså? Øh, det kan både være fysisk, men det kan også være sådan rent mentalt. Øhm, og er det i virkeligheden på tide, at, at, øh, du kommer, at du får noget luftforandring? For du trænger til noget luftforandring. Du trænger til at shine, og du trænger til at vise verden, hvad du dur til, og hvad du egentlig formår. Øh, og hvor, hvor stærk du er, hvor kraftfuld du er, øh, for du har en masse at fortælle, du har en masse at sige. Så, øh, så der skal ligesom ligge en strategi. Øh, og i den, i den proces, der ser jeg også, at du ligesom får smidt de her barrikader. Øh, du kæmper ikke så meget med at få tingene sagt. Det er ligesom om, at. at at det hele det kører bare, altså øh, det glider øh, for dig i den rigtige retning. Um, og hvor der før var rigtig meget modstand, der, der oplever jeg altså til gengæld en måned her i december, hvor tingene flyder til din fordel. Um, du, du er virkelig i din, i din øh, hvad, hvad kalder man det, kraftfulde energi. Vi har stavende dronning. og når vi taler om stave, så taler vi om grounded energier. Vi taler om nogle energier, der er kommet for at blive. Så, så, du altså, altså, du blomstrer her i december måned. Enorm smuk læsning, du i øvrigt får. Og så slutter vi ligesom af med øhm, lykkehjulet. lykkehjulet. som kommer med transforma uh, transformation, nye begyndelser. Altså, det kunne ikke være mere smukt at slutte året på lykkehjulet. Øhm og, øh, og gå ind i, i det nye år, velvidende at der skal ske en kæmpe transformation. Så det er altså virkelig en øh, energiændring fra, øh, fra den ene yderlighed til den anden, at du kommer til at opleve her i, øh, i december måned. Jeg vil altså også lige have det næste kort med, fordi du har altså også fået seks øh, mønter, og seks mønter handler altså om ligevægt og balance, så der er altså lidt mere at give af. Øh, både rent økonomisk, men i den grad også rent energimæssigt. Øh, jeg, har nogle, øh, jeg har trukket nogle orakelkort til dig, du har fået kortet Sanctuary. Og Sanctuary handler om, at det er rigtig vigtigt, at du tager dig noget tid, øh, øh, får for, for lavet dine depoter op, øh, får gjort noget, der, der er godt for dig, om det er at gå til yoga, om det er at gå en tur til vandet, eller om det er at invitere familien ofte over på noget middag eller whatever, men, men gør nogle ting, som der ligesom er, er godt for dig. Så får du også kortet anker. Anker handler, uh, han, handler om det her med, at uh, nogle gange, så, uh, så er der nogle følelser, vi, vi, vi nægter at forholde os til. Og nogle gange er vi kede af det og frustreret. Og det her kort, det kommer altså som en øh, erkendelse af, at øh, du må ikke holde vreden inde. Hvis du er vred, så brøl ud med det. Altså øh, slå i en pude, eller gå ned i fitnesscenteret og spark på motionscyklen, eller hvad du nu er, er til. Øh, Konfronter øh, øh, personer, hvis der er nogen, der har gjort dig vred. Men det korte er det lange. Lad være med at sluge og, og holde det nede i din mave, for det hører ikke til dernede længere. Det skal ud. Um, og så får du kortet Nature. Nature handler om, at du skal ud i naturen. Du skal ud og have noget frisk luft. Uanset om det er ved vandet, om det er ude i um, i skoven. Du skal i hvert fald ud og have noget frisk frisk luft, for det hjælper dig altså også i den her proces. Og så får du det sidste kort, der hedder delight. Uh, og det delight handler om, at energien altså går fra at være lidt i den tunge ende til den mere lette ende, og hvor du i den grad kan bade dig i dit eget lys, fordi du i den grad uh, shiner og skinner her i december måned. Det var, hvad jeg havde til dig i denne her omgang. Tusind tak, fordi du så med. Äh, del, like og kommenter endelig i min video. Det betyder alverden for mig. Klik ned i hjørnet på abonner, så du er altid med på beatet, når der omhandler din klaverjant Vicky Strarot. Og ellers så ses vi i januar måned til en ny læsning. Ha' det godt, og godt nytår i øvrigt. God jul og godt nytår derude. Hej hej!